I dag har jeg været så heldig at have min mega seje praktikant med i studiet, og hun vil gerne fortælle lidt om sig selv og lidt om, hvorfor hun broderer. Værsgo, Christina. Mit navn er Christina Tange. Jeg går på tekstilformidleruddannelsen, hvor vi blandt andet bliver undervist i broderi. Og en af de opgaver, vi fik i skolen, var uldbroderi, hvor vi lavede prøve på bayeux-tapetet. Og sammen med bayeux-stængene, så har jeg brugt konturstængene rundt i kanten for at indramme figurerne. Og de er super effektive og nemme at have med at gøre, og man kan lave alle de former, man har lyst til. Så det er et mega sejt stæng, som Eva helt sikkert vil lære dig at lave. Kontursten er endnu en af grundstenene, som er rigtig gode at kunne. Det er et sten, der ligger på en lige række, og det kan bruges til rigtig mange forskellige ting. Her der har jeg brugt dem til stregerne på ulen. Og stenget det kan vende både højre om og venstre om, og det kan man se, jeg har udnyttet her, for at få stengene til at se ud som om, at det er ulens fjer, der vender hver sin vej. På det her æble har jeg brugt konturstenene som stregerne, eller stilkene, eller hvad man nu kalder dem, på bladene. Der ligger de her på en lang fin række. Konturstenene er også gode til at omkranse former, ligesom på praktikantens bayeux-stæng. Her der ligger de rundt om her, og de ligger her, broderet med indtrådet uldgarn, og så ligger de herover den hvide, på den lækre lille lavkageform. Man kan også lægge konturstenene på rækker i forskellige farver, så kommer det til at ligne sådan et her regnbuebånd, hvor de ligger rigtig fint og tæt ind til hinanden. Her i enderne der har jeg så sluttet konturstenene for hver farve, så har jeg lige sluttet det et sten kortere, så det stadig bliver et fint og spidst motiv. Konturstenene kan også bruges til at udfylde hele flader. Her der er det den grønne, der udfylder formen på en blomst. Og der kan man se, at på den her side, der ligger konturstenene højere om, hvor de er mere åbne, og stængene får lov til at fylde mere. Og her der ligger de venstre om, hvor de er tættere og bliver mere sådan en stram linje. Her har vi en endnu større flade, der er broderet med kontursten, hvor konturstenene ligger tæt sammen, broderet med perlegarn. Så det næsten kommer til at sådan ligne små reb, der ligesom ligger oven på stoffet tæt sammen. Man kan også udfylde nogle større ensfarvede felter, ligesom der er på de her farvelade orme. Her der har vi en flot gul en, og vi har en fin hvid en, og en god orange-rød her. Og hernede der har vi sådan en turkis en, hvor der er blevet lavet et mønster inde i formen. Når man udfylder så store flader, så skal man lige være opmærksom på, at det er rigtig meget tråd, der skal mases ind på et lille felt. Så pas på ikke at lægge den for tæt, og pas på ikke at stramme den for meget, fordi så ender man med at få sådan nogle her bobler og buler i stoffet, som altså ikke kan presses ud igen, og det er så ærgerligt. Det var konturstenene, så nu har du fået et godt indblik i, hvad det kan af alle mulige forskellige spændende ting og sager. Og kan forberede dig til næste gang, hvor vi skal i gang med at brodere stenget. Og jeg viser, hvordan man gør både til højre og til venstre og det hele. Hvis du gerne vil gå på et af mine kurser, så slå til nu, fordi det næste halve år bliver nok det sidste halve år, hvor jeg holder rigtige fysiske kurser ude i virkeligheden. Inde på min hjemmeside under kurser, der kan du se, hvad der er af forskellige valgmuligheder. Og der er rundt omkring i hele Danmark. Indtil da, så må du have rigtig god fornøjelse og rigtig god hygge.